Hallo, det er Christian. Hvad så, det røver? Martin her. Er du blevet færdig med det eventyr, du har siddet med de sidste 3 måneder? Jeg er lige blevet færdig med manuskriptet. Så lad os lige knappe en bajer og fejre det. Det er ikke så godt. Jeg skal fremlægge hele manuskriptet i morgen. Kom nu en enkelt. Det kan jo ikke skade. Ja, okay, hvis det bare er 1 øl, så kan jeg gøre det. Hvis det bare er 1 øl. Ja, vi ses. Hej. Hallo, det er Christian. Ja, det er Lasse ned for det her. Jeg vil godt høre, om du er klar til mødet der senere. Hvad sker der? Jeg ved for, at du har manuskriptet klar. Manuskriptet? Hvad er klokken? Klokken er 12 om formiddagen. Vi starter her klokken 4. Ja, du skal bare lige høre min telefon, den kan starte ud. Ja, det kan starte. Hallo? Hallo? Shit, mand. Hvad fanden har jeg lavet i går, mand? Jeg vil gerne tjekke min lomme nu. Ud, se. Hey, man. Hvad? Jeg vil vejen til byen, hvad fuck har du så sammen? Hvad fanden er det? Nå, skal du være til byen? Ja. Ja, jeg har en bil, du kan godt tage med mig. Ja. Okay, I ser mig. Lige herovre. Ja, I ser mig. Det er nu. Ja, det ligner lidt min jakke, du var på. Din jakke? Ja. Hvad snakker du om? Jeg fandt den nede i går. Den har du lige der? Ja, I ser. Nøglen ligger inde i.
Så vi skal bare lige have fat i dem. Jeg kan se, man kan bare tage dem her gennem vinduet. Det er sygt, ikke? Kan du ikke nå med noget? Jo, bare, jeg er til lige her. Okay. Ja, jeg vil godt se. Hvad fanden har du tænkt dig? Prøv lige. Jeg prøver lige. Så jeg kan se, at jeg får min arm ind. Hvad fanden? Jeg tænker ikke over, som tænker noget. Nå, den er åben her jo. Det havde jeg bare glemt. Idiot, hvad der sker? Jeg må have glemt at fylde på. Hvad fanden laver du? Tænker du ikke forstå noget? Så bliver vi nødt til at gå. Jamen, kom. Det kan du... Hvad lavede du inde ude i skoven? Jeg øver mig. Øvede dig på hvad? På at være skuespiller, din der. Skuespiller? Ja, skuespiller. Du ved, Ringenes Herre og sådan noget. Det har altid været min drøm. De er jo lavet. Nå, ja, men det er det nye. Jeg lover dig, der kommer flere. Der kommer endelig mange af dem. Men er du sikker på, at du kan blive det? Jeg er skuespiller. Ja? Jeg øver mig jo hver dag. Jeg er altid ude i skoven. Nej, der er mere skør end dig. Hvad så, drenge? Hvor skal I hen? Hvorfor vil du gerne vide, hvor vi skal hen? Nej, det er nej. Vi skal bare til byen. Det kan jeg godt hjælpe med. Farvel. Halo. Kurwa, jestem w drodze, okej? Zabiję ciebie. Kender I det, når der er nogen, der stjæler noget fra jer? Nej, jeg stoler på mine venner. Er det ikke rigtigt, Christian? Hvad sker der? Jeg kan ikke få den op! Christian! Hey Christian! Nå, hey, mand. Du må sgu lige undskylde, jeg løb, men du ved, jeg havde træt at skulle nå mødet derinde. Ja, det er helt i orden. Er det okay? Ja, jeg fik hjælp til at komme over af Anastasia inde i bilen. Nå, okay. Ja, men hun ville bare have min trøje, så det... Men det var fint nok, fordi du så godt det der hus, hun gik ind i. Ja, hun gik ind i huset. Ja, men så hun havde taget de her trøjer med ud, og så kunne vi bare bytte, og så kørte hun mig herover. Nå, okay, for fedt. Ja, man kan jo godt sige, at efter det her, så skylder jeg dig en tjeneste. Så. Ja. Du vil gerne være skuespiller, vil du ikke? Jo, hest. Min største drøm. Jeg tror nemlig, jeg har det perfekte job til dig. Nej. Jo. Har du et job? Ja, kom, så lad mig fortælle om det. Så kom. Du kan godt lide Ringenes Herre, ikke? Jeg elsker Ringenes Herre. I må undskylde, jeg først kommer nu. Jeg har virkelig skyldt mig alt, hvad jeg kunne. Jeg har ikke noget skriftet med, men jeg har fået en idé, der er meget, meget bedre. En mand vågner op på en strand, og han ved ikke, hvor han er.